Hej, det er Nick Hannibal, og vi vil snakke lidt om de to blodtypesystemer, AB0 og Rhesus-systemet. I AB0-systemet kan man have 4 forskellige blodtyper: A, B, AB og 0. Og i Rhesus-systemet kan man være Rhesus-positiv eller Rhesus-negativ. Når man så skal finde ud af sin egen blodtype, skal man finde ud af, hvad man er fra hver af systemerne. Man kan derfor for eksempel være AB Rhesus-negativ eller A Rhesus-positiv. Det, der er lidt sjovt ved AB0-systemet, det er, at der er kun 3 gener: A, B og 0. Grunden til, at der så er 4 blodtyper, er fordi generne A og B er det, man kalder kodominante. Der er altså ingen af de to gener, som overtrumfer hinanden. Hvis en person så har genotypen, hvor de får både et A og et B for deres forældre, vil de få fænotypen AB. Hvis man så skal have blodtype A eller B, kan man enten have AA eller A0. 0 er nemlig et recessivt gen. Så derfor skal man også for at have 0, skal man kun have 00 som genotype. Grunden til, at det så er vigtigt at vide alt det her med, om man er 0, A, B, B eller A, er fordi man skal vide, hvem man kan modtage blod til eller give blod til. Fordi hver blodtype har et, eller bortset fra A, B og 0, men ellers har blodtyperne det, man kalder et antistof, og det er ligesom det, der tilhører dem selv. Så har de det, der hedder et antigen, som er det, de giver. Blodtypen A har for eksempel antistoffet B og antigenet A. Derfor vil de kunne modtage blod fra en, der har blodtype B, fordi så vil de få B's antigen B, og det vil så klumpe sig sammen med A's antistof B. AB har 2 antigener, både A og B, men den har ikke nogen antistoffer, og da den ikke har nogen antistoffer, vil den kunne modtage fra alle typer blod, da der ingen antigener vil kunne kombinere med nogle af dens antistoffer, da den ikke har nogen. Blodtype 0 derimod, den har både antistof A og B, men ingen antigener. Den vil derfor kun kunne modtage for sig selv, fordi ellers vil den få et antigen, som vil klumpe sig sammen med et af dens antistoffer. Så derfor er det meget essentielt at vide, hvilken blodtype man er. Det samme gælder så for Rhesus-systemet. Her er der så store D, som koder for Rhesus-positiv, som er det dominante G, og dominerer over lille d, som er koder for Rhesus-negativ, og det recessive G. Og så er det igen, om man har antistof D eller antigen D, og det fungerer på den samme måde. Så det her det er fra forsøget, vi lavede i timen, og vi har lånt Patricks eldonkort, da vores eget ikke lige var til at skaffe, ikke lige til at få fat i. Men på papiret ligger de forskellige antistoffer, og når man så blander blodet med dem, kan man se, om blodet har antigenerne, som vil kollidere med antistoffet. Resultatet kan man se på, hverken om blodet klumper sig eller ej. Hvis man havde for eksempel blodtype B med antigen B, ville det klumpe sig sammen på antistof B's felt. På forsøgspersons eldonkort kan man se, at blodet ikke klumper sig sammen på nogen af felterne. Og det er fordi, at blodet hverken indeholder antigen A eller B. Det vil så sige, at personen har blodtype 0. Blodet indeholder heller ikke antigen D, og er derfor Rhesus negativ. Personens forældre kan have A0, B0 eller 00, da 0 er et recessivt gen, skal begge forældre mindst have et 0 gen. Personen vil kunne donere blod til alle, da 0 Rhesus negativ slet ikke har nogen antigener, og der er derfor ingen mulighed for, at blodet vil kunne klumpe sig sammen, og det kalder man også for en universel blod. Her på landsgennemsnittet, hvad den har sat op mod VI's gennemsnit, kan man ligesom se, at de, hvad den har vi, nu trykker den væk, har vi sat det op imod hinanden, for at ligesom at se, hvordan det stemmer overens med hinanden, og der er få, fejlkilder lidt her og der. Man kan for eksempel se på 0 Rhesus positiv, at der er det i Danmark er der lidt mere, end der er på VG, men på 0 Rhesus negativ er der lidt mere på VG, end der er på det i Danmark. Og det har bare noget med at gøre, at det er en lille sample, det er en lille, hvad kalder man det, det er et lille uddrag, der er taget. Ja, et lille uddrag, der er taget, ja, okay, uddrag. Og derfor kan det aldrig passe præcist over den, kan det aldrig passe, hvad stemme overens med, hvad den hedder, ja, de præcise målinger, men det ligger jo alle sammen nogenlunde i nærheden, så det er ikke helt ude. Og noget, der er sjovt ved noget, der gælder for både VG og for landsgennemsnittet, det er, at der er rigtig mange, der har blodtype 0,
Men det er lidt underligt, da 0 jo er et recessivt gen, og man kan sige, at det er derfor sværere at få blodtype 0. Det kan så måske have noget at gøre med, at vores forfædre langt tilbage oppe i Norden bare generelt havde blodtype 0, og den var derfor mere hyppig. Men det ved man ikke. Men det er bare lidt skægt, at blodtype 0 er så hyppig, da den netop er et recessivt gen. Det vil være sådan en eksponentiel aftagelse. Men det var alt, vi havde at sige. Yes.